Og det gør han ved at udstille hjemløse i glasbuer på et galleri i Nordsjælland. God aften Danmark, og velkommen til. Anden, bilder du dig ind og proppe levende mennesker, altså hjemløse, ind i et glasbur for at udstille dem? Det er jo mennesker, der har det svært nok i forvejen. Bare sådan tænke, hvordan forklarer min datter, hvordan, vi har jo alle penge i hele verden, vi har alle muligheder, vi har al teknik. Jeg drømmer bare over det. Jeg stiller bare et eller andet spørgsmål, jeg prøver at lave sådan en spejling af den vanvid, vi lever i. Faktisk kunst, ikke blot til lyst, jo ikke. Det må godt røre, det må godt skubbe mig i noget. Jeg synes, det bliver kedeligt. Det er i hvert fald ikke kedeligt, kan man sige, fordi det gibber jo lidt i mig, og jeg kan jo høre, hvis det gibber i dig, så er du en del af problemet. Ja, det kan være, at jeg er en del af problemet. At der er noget galt. Det er jo et billede på, at der er noget galt i hele systemet. Hjemløse selv, altså, som bliver udstillet. Peter, vil du ikke komme herind? Hvorfor har du sagt ja til at lade dig udstille, så vi andre kan sådan gå og kigge på dig? For hjemløsmiljøet er man jo faktisk næsten dagligt udstillet. Jeg synes sådan set ikke, det er den store provokation sådan set for min vinkel af. Ja, man kan sige det der med, nu er der offentligt prøvet at løse problemet så mange år, så hvorfor skal det private måske ikke også have lov? Der er i hvert fald en vinkel på det der. Du måske giver det til Peter bagefter. Nødhjælp virker ikke. Okay. Velgørenhed virker ikke. Det er kun forretning, der virker. Du kan købe det, og så får jeg noget overskud. Ja, det kan jeg lige over. Jeg skal lige høre, hvad det egentlig koster, ikke? Ja, 15.000, så er det dit. Okay. Jeg siger tusind tak for besøget, og tak fordi I gav jer tid til at komme her forbi, og held og lykke med... Tak fordi du gad at høre på os. Selvfølgelig. Længe leve revolutionen.